Hej, jeg læser fra det gamle testamente af 1931. Første kongebog, kapitel 10. Da dronningen af Saba hørte Salomos ry, kom hun for at prøve ham med gåder. Hun kom til Jerusalem med et stort følge og med kameler, der bar røgelse, guld i store mængder og ædelsten, og da hun var kommet til Salomo, talte hun til ham om alt, hvad der lå hende på hjerte. Men Salomo svarede på alle hendes spørgsmål, og intet som helst var skjult for kongen. Han gav hende svar på alt. Og da dronningen af Saba tog al Salomos visdom, huset han havde bygget, maden på hans bord, hans folks boliger, hans tjeners optræden og deres klæder, hans mundskænke og brandofferne, han offrede i Herrens hus, var hun ude af sig selv. Og hun sagde til kongen, sandt var, hvad jeg i mit land hørte sige om dig og din visdom. Jeg troede ikke, hvad der sagdes, før jeg kom og så det med egne øjne. Og se, ikke engang det halve er mig fortalt. Til din visdom og herlighed overgår ved rygtet, sagde mig om dig. Lykkelig dine hustruer, lykkelige dine folk, som altid er om dig og hører din visdom. Lovet være Herren din Gud, som fandt behag i dig og sætte dig på Israels trone. Fordi Herren elsker Israel evindeligt, satte han dig til konge til at øve ret og retfærdighed. Derpå gav hun kongen 120 guldtalenter, røgelse i store mængder og ædelsten, og aldrig er der siden kommet så meget røgelse til landet, som den dronningen af Saba gav kong Salomo. Desuden bragte Hiams skibe, som hentede guld i Ofir, almugim træ i store mængder og ædelsten fra Ofir. Og af almugim træet lod kongen lave rækværk til herrens hus og kongens palads. Desuden citre og harper til sangerne, så meget almugim træ er hidtil ikke set eller kommet til landet. Og kong Salomo gav dronningen af Saba alt, hvad hun ønskede og bad om. Desuden, for uden hvad han af sig selv kongeligen skænkede hende. Derpå begav hun sig med sit følge hjem til sit land. Vægten af det guld, som i et år indførtes af Salomo, udgjorde 666 guldtalenter. Der er I ikke medregnet, hvad der indkom i afgift fra de undertående folk og ved købmændenes handel og fra alle Arabiens konger og landets statholdere. Kong Salomo lod hammer 200 guldskjolde, hver på 600 sikkels guld, og 300 mindre guldskjolde, hver på 3 miner guld. Dem lod kongen henlægge i Libanon skovhuset. Fremdeles lod kongen lave en stor elfenbenstrone, overtrukket med lutret guld. Tronen havde 6 trin, og på dens ryg var der tyrehoveder. På begge sider af sædet var der arme, og ved armene stod der 2 løver. Til lige stod der 12 løber på de 6 trin, 6 på hver side. Det er ikke lavet mere til tronen i noget andet rige. Alle kong Salomos drikkekar var af guld, og alle redskaber i Libanon skovhuset var af fint guld. Sølv regnedes ikke for noget i kong Salomos dage. Kongen havde nemlig Tarsis-skibe i søen sammen med Hiams skibe, og engang hver tredje år kom Tarsis-skibene ladet med guld, sølv, elfenben
påfugle. Kong Salomo overgik alle jordens konger i rigdom og visdom. For alle jordens egne søgte man hen til Salomo for at høre, høre den visdom, Gud havde lagt i hans hjerte. Og alle bragte de gaver med sølv og guld, sager, klæder, våben, røgelse, heste og muldyr. Således gik det år efter år. Salomo anskaffede sig stridsvogne og ryttere, og han havde 1400 vogne og 12.000 ryttere. Dem lagde han dels i vognbyerne, dels hos sig i Jerusalem. Kongen bragte det dertil, at sølv i Jerusalem var lige så almindeligt som sten, og sidertræ lige så almindeligt som morbærfintræ i lavlandet. Hestene Salomo indførte kom fra Misraim og Kobe. Kongens handelsfolk købte dem i Kobe. En vogn udførtes fra Misraim for 600 sikkel sølv, en hest for 150. Ligeledes udførtes de ved handelsfolkene til alle hetiternes og arams konger. Det var det kapitel.